Fairway, kom så. Så skal vi op. Så, kom så. Klokken er fucking fire, mand. Din sovehoved, mand. Kommer du i gang, du går. Og så bliver vi uvenner. Nej. Jeg har også fået købt sådan en duftforstærker her. Den dufter en ny bil, sygt nøjere. Men vi skal lige have sat den her p-skive herop. Sådan en elektronisk en. Sindssygt smart. Nej. Dårlig skive, mand. Så presser man bare. Vi har siddet på Sunset parkeringsplads i 3,5 timer. 3,5 timer. Og så tænker folk, hvad fanden laver I på en parkeringsplads i 3,5 timer? Andet end at spise Sunset. Nu skal du høre, vi har set Lærkevej, vi har siddet, vi kunne finde en sang, vi har siddet og snakket, vi har hygget. Vi har sat lydbaren til. P-skiven op. Det var sgu ikke der, vi gjorde det, mand. Det var fucking hjemme. Du har ikke filmet det? Jo, jeg har. Og ja, nu er det ved at blive mørkt. Det er noget rigtig, rigtig lort. Men lige om lidt, så skal vi det ind med nogle, en i Netto. Slap af, mand. Rolig. Og så skal vi pande nogle flasker, fordi Frederik, det er hans månedsløn. Det er flasker. Og så skal vi nok hjem. Jeg er fuldstændig smadret. Jeg har ingen energi i dag overhovedet. I alt for dogne mig, Frederik. Har du dogne? Du er fandme også dogne. Jeg laver mere end dig. Oh, ja, det var vasket ruder. Det er flot. Shit, man. Fuck. Ej. Det er fedt, at man skal lige have i... Jeg kalder den faktisk en undersøgning. Skal lige snaske fingrene af. Jeg skruer på basen. På øver, mand. Vi skal nu lige få rengjort min bil. Jeg skal lige have købt en iskrav, fordi Frederik har ødelagt min. Og så skal vi også lige få støvsugen, så vi lige køber sådan noget støvsugningshands. Og så lige gør den lidt clean og lækker. Det er et tekstilcleaner, så hvis der er præg, der er sådan nogle stains. Ja, nok. Okay. Hvis der ikke er nogen præg, jeg har ikke noget. 70 i alt, tak. Kan vi også støvsugning? Ja, vi skal også lige have støvsugning. Ja. Same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with. Så, nu er hun sgu blevet pæn, blevet støvsuget og fået børstet modder og det hele. Så nu skinner hun sådan nogenlunde. Okay, det der simpelthen sker, det er, at vi er planer om at lave en lille mission. Vi tager ud et eller andet sted, meget, meget mørkt sted. Og så prøver vi at se, om vi kan lave nogle starlabs, det vil sige, at vi får billeder og stjerner. Fordi det er et sted, hvor der er sådan helt bælmørk. Så kan vi hive masser af lys ind. Og så forhåbentlig få nogle lækre stjerner. Så det er vores mission nu. Vi tager også dyner og tæpper og alt sådan noget. Så laver et pissehyggeligt, hvor vi bare sidder i bilen, imens de står og skyder. Det bliver fucking nice. Yes, så er vi pakket og klar. Vi har masser af dyner med. Vi har simpelthen det hele med. Vi skal ud mod omkring Veksø derude af. Ude mod landet. Så smørrum Veksø. Der skal vi ud. Okay, folkens, vi er kommet ud, hvor at der er ingen mennesker, der har lyst til at være. Og se, nu det her, det er bare normalt aftenlys, ikke? Nu prøver vi at slukke for lyset. Så kan I ikke se noget overhovedet. Så tætter vi lige langt lys på. Der, det er så nightbreakernet.com, mand. Vi er ude, hvor ingen har lyst til at være. Jeg kan ikke engang se noget, mand. Der er fucking øde, mand. Så, nu vi kommer herud, der er... I kan ikke se stjernerne endnu, men vi er ved lige ved Roskilde Kommuneskiltet. Vi har fundet et ret fedt sted her. Der er nogle træer, og der er altså stjerner, de er fandme tydelige herude.
Det er helt sindssygt. Vi har vores gear her, vi er i gang med at sætte op. Men I kan se månen, den er lige derover, og det er bare sindssygt fedt at chill herude. Så ja, vi sætter op. Yes, så er vi klar. I kan se, at vi har et kamera der. Det kommer til at blive fuldstændig vanvittigt, det her. Skal jeg godt sige. Så har vi mit kamera herover, som står op på træerne der. Og der er fucking vanvittigt den lampe der, fordi den kan bare lyse op på træerne og sådan noget. Fuldstændig sindssygt. Og så herover, der har vi det tredje kamera. Frederik han låner et 7D af Danny Boy, som skyder op mod der. Og så har vi bilen herover, som står der med alt vores udstyr på og sådan noget. Så det er bare pisse fedt. Så, nu hygger vi rette. Vi har fået pude, og Frederik han er fuldstændig pakket ind her. Bare nyder det hele, og så har vi lidt vand og sådan noget. Og vi har højttaler der, og vi kan se kameraet derude. Så vi holder med mosene der. Og nu tror vi bare, vi skal se en film, og så lige chill. Så det er bare luksus. Lækkert. Det er død lækkert. Skud til Johan. Dejlig mus. Okay, klokken er lige nu 3, og Frederiks kamera er færdig. Mit det er snart færdig. Man kan se sindssygt mange stjerner nu. Det er helt vanvittigt så mange stjerner. Jeg har nogensinde set så mange stjerner. Undskyld mit hår, jeg har lige taget kasketten af. Den er lidt mere behagelig, men det ser ret retarderet mit hår. Men jeg tror snart vi er færdige, og så tror jeg egentlig bare, vi skal hjem af. Det er engang så koldt. Det er pisse hyggeligt at sidde her. Vi har siddet og set noget stand-up. Anders Mattesens show, det der show der. Så det er bare pisse nice. Okay, det der simpelthen sker, det er, at Frederik, jeg tror, han har sat sin sin interval forkert, så den ligesom ikke kun overbehandlet den der long exposure billede der, så han har kun taget sådan 80 billeder på den ene, og så 100 på den anden, og jeg tror, jeg har taget omkring de 200. Så det blev lidt mislykkes, men vi skal helt klart ud her igen, hvor vi har lidt mere tid og så videre, og nu har vi prøvet det første gang, og som regel så fejler man altid den første gang. Så nu har vi fået lidt mere erfaring med det, og så næste gang kan vi sikkert lave noget, der er 100 gange federe. Nå folkens, vi rummer lukken af nu. Den er 5:30, og jeg skal lige til at redigere. Jeg redigerer, så jeg kan sove længe, fordi det er jeg sgu brug for. Vi er slet ikke træt. Overhovedet ikke, jeg er sygt overtræt. Så ja, jeg vil egentlig bare rumme lang af. Måske skal vi ud igen på mission i morgen nat. Og se om vi kan få nogle lidt bedre billeder. Nu har jeg ikke. De er fede nok, men de skal bare være lidt længere. Og der skal ikke være biler også. Fordi de biler, de går ind og blokerer lyset, fordi vi hiver så meget lys ind. Som I nok har set. Så vi ses i morgen. Hej!